Hej, jeg hedder Christian Collenburg. Velkommen. Det er så skønt, at man virkelig har sin venners fulde støtte. Nej, velkommen til. I skal følge mig bag forestillingen af til selvfølgelig forestillingens vigtigste rolle, Kong Louis den 11. Håber det bliver sjovt at kigge med. Christian Collenburg. Hvis du nu skulle beskrive kongen med et ord. Kun et. Ja, selvom den første umiddelbare reaktion dog også var sige. Martin skriver. Hvis du skulle beskrive kongen med et ord, hvad skulle det så være? Du får i mig. Et ord vil jeg sige, kongen han er flot. Larsen, hvis du nu skulle beskrive kongen med et ord. Jeg vil sige sådan, jeg tror jeg vil sige imponerende. Hva? Der er godt og vel 7-8 minutter til forestillingen går i gang nu. Så lige her om 2-3 minutter, så har vi lige en lille samling, hvor vi lige plejer at mødes, skabe fokus, energi. Så er vi klar til at starte. Vores historie begynder for os i den nærmende Notre Dame. To brødre findes på gaden og for... Follow Mads og Cosimoras. En stor del af den næste forestilling, hvor vi bare sidder her. Giver op til topstationen, som er den store ensamle energiudladning. Lagt med den store gamle bager. Hvordan kan de andet, end at nyde hvert sekund? Siger de, kom her. Min astrolog fortalte mig jo, at jeg ville få uventet besøg. Deres majestæt, en cigøjnerpige har bragt vore borger i... Farve! Med sine heksekunster! Hun må stanses! Det er alt det, jeg har brugt. Det lød af... Første akt, så nu her i pausen, så går jeg som regel rundt og sætter det tilbage på dets knager, sådan så det er klar til enten senere i forestillingen eller i morgen. Og så er pause. For jer, der har set den tidligere vlog med Mads og Niels, så starter anden akt rigtig nok med entreakten, som for eksempel nok er det hårdeste nummer i forestillingen at synge. Du kom tilbage! Ja, jeg har brug for din hjælp! Hvad som helst! Jeg har brug for at skjule ham! Så er der mig, der står tilbage, og så er det finale på en akt. I har så mange råd, men det I siger hjælper ikke spor. Så lad mig være i fred! Hvem er et monster? Hvem er en mand? Det var det. Forestillingen bag Klokkeren fra Notre Dame med den alt over skyggen bedste, mest fyldestgørende rolle. Skynd jer at købe billet, hvis I ikke allerede har gjort det. Vi spiller ind i december også, så jeg stiger afsted. Nu skal jeg bare med mikrofonen på plads, og så skal jeg hjem og have noget is.